På gårsdagens køretur steg vi lidt over 1000 højdemeter. Vi er stadigvæk ikke særlig højt oppe og havde overhovedet ikke forestillet os, at højden kunne påvirke os endnu. Men i går aftes påstod Torben hårdnakket, at huset bevægede sig. Og først her til morgen lader han sig overbevise om, at det rent faktisk står stille. Eller nej, jeg har sat lås. Du prøver godt at se, hvordan vores hænger. Jeg tror bare, vi har hængt den løst på med nøglen i. Så den her ud herfra, så tager den lige ud. Thank you. Så er det nu, at vandreturen begynder. Vi forventer at kunne tilbagelægge 180 km i løbet af de næste 18 dage. Well, you're good to go. Se, den sidder der. De næste 5 dage skal vi vandre igennem små bjergbyer, indtil vi når handelsbyen Namche, hvor vi skal have vores første hviledag. Det unikke ved det her område er, at der aldrig er ret langt til en varm kop te, et lækkert måltid eller en seng at sove i. Og vi glæder os til at mærke gæstfriheden. Man kan køre til Pablo, men skal store ting som for eksempel et køleskab højere oppe i bjergene, må de flyves med helikopter. Hej! De kan mærke, it is this way, I have to go. Når Kian ikke taler engelsk med gederne i Nepal, bor han i Rønne med sin kæreste. Efter gymnasiet blev han første salgsassistent i Netto. Kan du spille den her sang for mig, Kian? Ja, det kan jeg godt. Den det, der er playet. Kian vil gerne være selvstændig og arbejder på at få en salgsvogn, hvor han kan sælge sandwiches, smoothies og friskpresset juice og iskaffe. De er søde, hva'? Det er søde for. De er altid for. 3 gange. I hvert fald de fint. Stop! Videre! Nå, de er søde. Det er lige mosler rundt. Vi er så klar til Himalaya. Det er de næste dage, at alle vores forberedelser kommer til at stå deres prøve. Har vi valgt de rigtige vandrestøvler, drikkedunke, soveposer og ikke mindst vandrensningssystem. Hvordan har du det? Siger du? Det er sjovt at vandre. Det er også lidt hårdt. Det er hårdt også, ja. Hvor søren det hårdt, mand. Jeg går heller ikke nogen rundt til. Men de andre så er bagud. Ikke langsomt. Men jeg har jo bare lige sætte Netto på. Rolig nu, ellers så får jeg kravamse eller noget. Og kæft, hvor bliver vi i god form. Ja, gode lårbøffer. Liha! Godt til lårbøffer. Jamen, det kan man godt nok. Prøv lige at se. Har det måske lidt som om, jeg mangler det der pivstræk, der gør det sådan lige. Hej, den trækker tænder ud. Synes det er hårdt? Synes det er mega hårdt. Vi har gået 7.900. Milo går i 3. klasse. Han er sød, blød, sej og stædig. Men hvis han først går i baglås, så er der lang vej hjem. For 6 år siden besteg vi Teide, verdens 3. højeste vulkan. Milo blev båret det meste af turen, og det har de sidste par år plaget ham, at han ikke har præsteret noget lige så stort som Gustav, der på det tidspunkt var på Milos alder og gik hele vejen selv. Det er lidt sjovt, at de render. Strider vi på nu, Milo? Ja, nej. Jeg stjækker lige. Jamen det han sagde 2 timer langsomt. Jo, men det er jo fordi du er for mange muskler. Der er noget helt specielt ved, at det vi oplever her er nyt for os alle. Det er ligesom om, at vi står lige på en anden måde, end vi gør hjemme i dagligdagen. Og det gør, at alle byder ind på en anden måde, end de gør derhjemme. Gustav siger, der er en bro hernede. Det er smukt som brummen. Nu virker ned. Ja, det er godt. Skal han? Så er der fri bane. Ja, delen var det han besværlige vej.
Det må jeg sgu også Når du spurgte mig, havde jeg bare løbet direkte over, og så fået lidt våde tær. Det vil jeg. Det handler ikke om at få våde tær. Det handler om, at fonden bliver fat i en. Man kan glide. Og det her var så den fine sti, vi ikke havde fået øje på, 50 meter før vandfald. Hi, how are you? How long to Ringmo? 1 hour. Okay. Denmark. Sidder man lige her på en sten, holder en lille pause. Gustav går i 8. klasse, og så er han familiens mest ambitiøse medlem. Han tørster efter at vise, hvad han dur til, og han har ligefrem været ude at løbe 5 km i sine nye vandrestøvler for at være optimalt forberedt på turen. Gustav er ham, der synes, det er fedt, at man bliver klogere af at gå i skole, men også at cykle Bornholm rundt med sine venner og sove under åben himmel. Han er social og nørdet på én gang, og nok verdens mest omsorgsfulde storebror. Det er ikke alle de små broer, der virker helt sikre, og vi baserer dem derfor enkeltvis. Cirka 3 måneder om året er vejen til Ringmo ufremkommelig på grund af regntiden. Og nu kan vi godt se fornuften i, at vores chauffør ikke ville køre os længere end til Pablo. De 2 unge gutter var vist kommet lidt for tidligere afsted, og de var bestemt ikke stolte af at skulle tage imod hjælp fra en flok turister. Hvordan i alverden har de kommet over den gigaflod? Det ved jeg så ikke. Det er en lang vej at gå, og så sidde fast. Ja, men man kan prøve det. Der er andre, der har kunnet. Det er, når vi har gået 10 kilometer, uden at have nogen pause og uden at få noget som helst ind. Så det eneste, vi har at tære på, det er fedt, og det har vi lidt for meget gang i den til, at vi kan forbrænde ret meget af. Og så forbrænder vi faktisk muskler. Og det er en dum start på en lang vandretur. Jeg er klinisk diætist og arbejder i min egen praksis samt på Bornholms Hospital. Det er en fantastisk kombination, for på hospitalet har jeg et fagligt netværk og dejlige kollegaer, og hjemme har jeg friheden til at lægge lige den personlige plan for kost og træning, som den enkelte har brug for. Arbejdet fylder meget i mit liv, og jeg synes, det er en gave at få lov at hjælpe så mange mennesker. Nu ved jeg bare lige snart på min rygsæk på, så gør jeg lige sådan igen. Let's go. Kom ind. 20.231. 20.231. Ja. Cool. Og klokken er ikke 2 endnu. Nej, er det ikke engang blevet mørkt nu? Nej. Og så skal jeg hilse at sige, at man hopper væsentligt kortere, end man tror, når man har fået 12-18 kilo på ryggen. Efter godt 4 timers hård vandring når vi til den første lille by på ruten. Det var lige 11 kilometer. I et rap. Ja. Det er fandme hårdt. Hvad på en kvart pandekage, sagde du? Ja, 3/4 pandekage. Det kan være, du kan lære at spise oat porridge. Nej. Det går man bedre på. Jeg tror, skal have noget mere te. klisterpandekage. Jeg skal have noget te. Det gik jo meget godt. Vi skal have noget te. Jeg havde også en indblandet smag. Det smagte sådan lidt sødt. Du har vist hende den her, Milo, og du skal have en fast. There were several licenses here before the quake. On the trail below the Gumber, the sliding. Efter en slapper og en varm kop te flytter vi ind på 3 hyggelige værelser. Vi føler os virkelig velkomne, og hele nabolaget kommer for at hilse på. Milos børnepakke fra flyet vækker stor begejstring. This a man. WrestleMania! It's mustache. Ja. Ja. 1,
One. Two. Linus, take it. Så skal du tage dem lige, tror jeg. Jeg tror, det var det, den prøvede. Thank you. Kvinden her driver tehuset sammen med sin bror, og hele familien bor i husene lige rundt omkring. Tak. Hej. Bika. 구독구이 구독 하원 차이나 하원 Man kunne mærke højden i går. I forhold til, da jeg lige lavede det her lille workout noget. Der måtte jeg altså lige hive efter vejret. Jeg har set nogle reklame for den. Det mener jeg, det er. Hun er skide sur over, at han render og spørger om lov at spille musik.